Så prøver de i hvert fald. Har du kigget ind ud i gården til mig? Den er klar ved. Ups. Aflastningstjenesten har frivillige på plejecentrene, og det er en rigtig god indsats, fordi at det er svage borgere, der bor på plejeafdelingerne. De kan være værter ved formiddagskaffe, hvor de har fællessang eller de laver aktiviteter. Der er gåklub, der er kirketjeneste, og der er også frivillige, der kommer til arrangementer, hvor de kører beboerne over til fælles arrangementer i kafeterier eller fælles arealer, dagcenter osv. Det giver et godt fællesskab for de frivillige at være sammen om at lave de her ting på afdelingerne, og de får også et rigtig godt samarbejde med personalet og pårørende. Fordi pårørende har vi også som en del af vores indsats, at dem vil vi også gerne være i kontakt med. De kommer jo, så hjælper vi lidt med eftermiddagskaffen, ikke også? Sørger for, at sådan alle får noget. Og så prøver vi at hygge om det, ligesom vi gør nu, ikke også? Og om sommeren, hvis det er fint vejr, så går vi måske ud i haven en tur og sidder og synger en sang sammen med dem. Eller så har det været en lang periode, hvor det var en, der rigtig gerne ville spille æsel, ikke også? Så har vi gjort det, ikke også? Og så nogle gange er det så nogle pårørende, der også kommer på besøg, som også gerne vil være med til det. Og så det er også en form for hygge, ikke også? Det, jeg oplever med aflastningstjenesten, det er, at det er så professionelt. Sammen med Ragnhild har vi lavet en kontrakt, hvor de beskriver, hvad deres formål er, og hvad målet er for dem, og de aftaler, der ligger omkring det, de informerer os om, at selvfølgelig har de frivillige tavshedspligt, og det oplever vi også kun, at det bliver overholdt. Det er meget ordentligt, det er meget etisk. Efterfølgende så har vi jo så fået gang i det her samarbejde med de frivillige, som lige skal lære beboerne at kende, og de skal lige lære os at kende. Det personalet også får ud af det, det er jo, at den lidt dårlige samvittighed, de kan have for ikke at kunne nå at gå en tur med en beboer eller anden godt aktiviteter osv. Det bliver sådan ligesom fyldestgørende ved, at der kommer nogle frivillige. Så det har resulteret i, at vi har fået en mandeklub, hvor der kommer 4 pensionister, vi skiftes mandag og onsdag, og har nogle rigtig hyggelige timer sammen med vores mænd. Vi har sådan en rigtig hygge formiddag her om onsdagen, hvor jeg så tager min harmonika med, og så får vi sunget og spillet lidt sammen. Og det har jeg meget glæde af, og jeg håber også, at der er nogen andre, der har det. Sådan føles det i hvert fald, så det er med glæde, man går hjem der. Vi har haft et 3-årigt projekt, hvor vi har haft en koordinator på et af plejecentrene, og i løbet af de 3 år, der er sket en stor stigning af antal timer og frivillige, der er på plejecentrene. Og i det hele taget er det højnet lidt at komme på plejecenter og være frivillig. Så det er vi rigtig glade for. For det er et område, hvor der er meget stort behov for, at der er nogen at hygge omkring beboerne.